skal vi også have et ungt nummer. Nogen, der hedder Jung. Måske. Lad mig fortælle ting, når det jeg kan forestille. Der bliver en god i tanke, under vind, må man se sig omkring. Er du tæt på, som i virkelighed? Er du tæt på, en næsten svære bevis? Er du tæt på, jeg kan vende til sidst måske. Lad mig fortælle ting. Under din sne jeg ligger, men det ser du ikke. Måske vi ja, så vil du finde mig, ja. Der er det for at se nu, ja. Nogen går til mig en hemmelighed, ved det der jeg omgiver. Nogen tror de kender kærlighed, men der ved Guarda de